så gik hun til Gitte Madsen, som har repareret hende, og så kommer hun jo selv til mig der efterfølgende. Vi får lige et nummer med Guns N' Roses her, men normalvis, Morten, så ved du jo godt, at det koster kage nu, når telefonen den ringer midt i interview. Jamen, du spiser ikke kage, gør du? Vi skal også høre lidt til frøken AP. Hun var udstyret ved startspor 7 i prøven der. Hvad betød det for hendes præstation? Jamen, det er jo helt klart for Fly High. Hun har mere hårdhed end frøken AP, og har været med, hvor de rigtig gode har været ude, så skal der kage igen nu? Ej, nu er det bare flødeboller. Okay. Ej, vi er nødt til at starte forfra. Morten Juhl, han har fået slået telefonen på lydløs, og vi er klar til at snakke lidt, Morten, om dagens start her på Charlottenlund Travdagen på...